Creative Without Nature. Det er et tværæstetisk projekt, som undersøger rammen for at skabe og være kreativ i en kunstnerisk kontekst. Et mønster fragmenteres. Fortid evalueres. Alt er flydende. Intet er pålydende. Med koncerten En Naturlig Ramme vil vi gerne bryde med vaner, mønstre, normer og former. Den har ligesom et udgangspunkt, der hedder, at der skal være noget, som ikke er aftalt på forhånd. Så er man nødt til at være 100% til stede, hvis man vil gøre det i de rammer. Og det vil vi gerne for at skabe et stort nærvær. Alt kan gå galt i sådan en setting, men det er også det, som er spændende at udforske. Det er et spændende felt at give sig ud i.